Velkommen til Alliancevej 12A. Jeg har hermed en udsigt fornøjelse at præsentere jer for en ualmindelig flot 4-værelses lejlighed. Vi var deroppe på 4. sal. Fantastiske vinduer. Kom indenfor. Velkommen til Alliancevej 12A. Her har vi 120 fantastiske kvadratmeter, hvor vi har nogle ualmindelig flotte vinduespartier, hvor vi har kig til valg. Kom og kig en gang. Her har vi lejlighedens køkken, et smagsfuldt H2-køkken, holdt i hvidt, neutralt. Vi har hårde hvidevarer fra Siemens, vi har Corian bordplader, vi har sågar en cooker, der gør dagligdagen lidt nemmere, hvis man lige skal have en hurtig kop te. Her har vi lejlighedens master bedroom, 15 kvadratmeter, masser af plads til den store seng, skabsplads til alt tøjet. Vi har fransk altan, vi har kig til vand. Vi har morgensol. Det er et fantastisk rum. Lejligheden har tre værelser. De to af dem cirka samme størrelse. Det er kvadratisk. Vi har to vinduespartier i det ene med masser af kig til vand og kanal. Dejligt nemt at møblere. En god størrelse. Til lejligheden hører naturligvis også et meget smagsfuldt badeværelse. Og på siden af har vi lejlighedens depotrum med vaskesøjle. Lejligheden byder naturligvis også på en dejlig altan med masser af udkig til vand, til havneløbet. Her kan man altid nyde en stille stund i godt selskab. Til lejligheden hører også et attraktivt lejeområde til de små, hvor der er fest og ballade hver evig eneste eftermiddag, når de små bliver hentet. Kunne denne lyse solskinslejlighed være noget for jer, så kontakt os venligst på 4444 74 64 eller tryk på linket her. Læs mere om lejligheden. I må have en rigtig god dag. Hej.